helt færdige endnu. Vi kan nemlig en ramse. Er det ikke rigtigt? Nogen kan i hvert fald ramse. Er der nogen her, der kan en ramse? Ja. Er de gået hjem alle sammen? Nej. Nu skal I godt nok råbe meget, meget hårdt. Vil I hjælpe mig med det? Ja. Og I må også gerne hjælpe. Det er sådan, at jeg siger det først, og så skal I sige det bagefter. Okay? Nu lægger jeg lige mikrofonen, fordi vi skal lige klappe først. Ja. Faneløft. Fane gå. Skal I lige gøre plads til det heroppe, for nu skal vi lige have fanerne heroppe foran. Fane ved fod. Kære publikum, kære gymnaster, ledere og hjælpetræner, det er slut for denne gang. I har som altid været rigtig kreative og bidraget til en festlig opvisning. I år der blev I stillet over for et tema, og jeg er meget imponeret over, hvad der er kommet ud af sådan en opgave. I kan være rigtig stolte af jer selv. Men uden de der trænere og ledere og hjælpetrænere og sådan noget, så gik det jo ikke. I er dem, der bærer det hele. Så tusind tak til jer. Som mange nok ved, så er jeg gået af som formand, og det har været spændende at være med i så mange år, og jeg har nydt det hvert år. Selvfølgelig så er der også nogle sure dage, men man bliver altid rigtig glad, når man møder en pusling eller en springtøs eller sådan noget nede i brusen, og de så råber, hej Mette, er du ikke min træner? Det ved de jo godt, jeg er, men de siger det bare hver gang. Så jeg har mødt mange mennesker gennem gymnastikken, og det er, hvad frivillig idræt de kan. Det kan skabe relationer, som man kan bruge i sin hverdag og oplevelser, som man vil huske hele sit liv. Jeg glæder mig til næste år, hvor jeg kan gå indmarsch sammen med mit hold, og så glæder jeg mig til at følge det helt lidt på sidelinjen. Gymnastikafdelingen har som forsøg fået lov til at afprøve noget, der hedder trilogi som styreform. Og derfor består bestyrelsen nu kun af 3 personer, samt en masse små trilogier, som hver har 3 personer, som kun skal arbejde med netop deres område. For eksempel orienteringsløb, spinning, motionsløb, hvad man nu kan nævne. De 3 personer, som skal udvikle trilogien, det er Malene Køjesbo, Malene Skovhus og Mette Jensen. De har hver deres arbejdsområde, og for at få sat ansigter på, så vil jeg gerne bede om, I lige kommer herop. Hvis I er her, det tror jeg det er. Har jeg i hvert fald aftalt med. Det kan godt gå ind i lyset. Det glemte jeg heroppe. Ja. Jeg er sikker på, at I 3 kan få en masse nye idéer. Og derfor så vil jeg bede om, at alle tager godt imod dem. Det kan jo godt være, at de spørger om hjælp til nogle opgaver. Og jeg ved, der allerede er nu, der er nogen, som har tilbudt sig. Nu vil jeg gerne give stafetten videre til jer, og så ønsker jeg alle held og lykke. Og har I brug for gode råd, så ved I, at jeg nok skal tage telefonen. Bente. Tak. Så siges der er nogle modige mænd. Kan I fange hende?
På vegne af Gymnastikforeningens instruktører, dine gymnaster, gymnastikvenner og venner i modet, har jeg fået den udsøgte fornøjelse at holde en lille tale for dig, i anledningen af, at du har valgt at forlade formandsposten for modet gymnastik. Velvidende, at du slet ikke bryder dig om at være midtpunkt, vil jeg tilstræbe, at talen bliver kort og præcis. Først vil vi takke din mor og far for at have skænket byen og gymnastikken en ildsjæl som dig. I 1963 flyttede du til Morud. Du har fået gymnastikken og foreningslivet ind med modermælken. Der har været godt gang i dig altid. Du var kun 9,5 måneder, da du rejste dig og gik. Du var ganske ung, da du gik på dit første gymnastikhold. For mere end 30 år siden, da din mor rejste fra byen, overtog du og påtog du dig lederskabet af det blandede hold og formandsposten for gymnastikafdelingen i Morud Idrætsforening. Du var ung, og du var ukuelig. Du har både overlevet og sejret ved at have et tankesæt, der siger, sker der en fejl, ja, så sker der nok ikke så meget for det. Jeg har fået stikord fra mennesker omkring dig, og disse stikord vil jeg benytte til at sige følgende. Det første stikord er ildsjæl. Du er en person, der udviser brændende entusiasme og stor begejstring. Der er rift om en buldrende ildsjæl som dig med den. Du starter ofte der, hvor alle andre har biler. Næste stikord er iværksætter. En iværksætter er en person, der kan lide at starte virksomheder op. Typisk er personen energisk og positivt indstillet over for tilværelsen. Nu er jeg sikker på, at jeg ikke får det hele med, men du har i gymnastikafdelingen iværksat følgende aktiviteter. Spinning, cykelafdeling, løbeklub og ikke mindst landstævnehold fra toppen af Fyn, som deltog i Holbæk i 2009, i Esbjerg i 2013, og lurer mig, om ikke også det bliver til Aalborg 2017. Administrativt har du indført Conventus og opbygget foreningens hjemmeside, som er koblet til Conventus, og sidst men ikke mindst trilogierne, som skal sikre, at foreningen kan overleve uden dig som formand, og at kommende formand ikke brænder ud meget hurtigt. Et stikord mere er foreningsmenneske. Du er et meget aktivt foreningsmenneske, der har brugt utallige timer på at tage del i og arrangere projekter og arrangementer. Vi ved, at du også i hovedbestyrelsen altid har trukket et tungt læs, blandt andet som eneste medlem i aktivitetsudvalget, der for eksempel arrangerer cykelløb, sponsorcykelløb. Endnu et stikord, det er superløb. Vi har alle en forestilling om, hvad det ord betyder. Det er kort og godt, sådan en som dig med. Her får du et stykke musik. Jeg har lige mistet CD'en, den lå ved siden af papir for et øjeblik siden. Men du får CD'en, og så skal du love os, når du sætter den på. Sæt dig hen, lad hvilen falde på dig, og få et øjeblik og tænk tilbage på alle de glæder, du har fået igennem gymnastikken. Så er der lige en hel masse stikord, som absolut må med. Vi finder nemlig dig som hjælpsom, glad, smilende, engageret, villig til at lægge mange timer i foreningen og dine medmennesker. Du er på navn med de fleste, du er i jordhøjde og med fødderne plantet i den dejlige fynske jord i Morud. Det lidt skræmmende stikord er fremtiden. Vi skælver i bukserne. Men som vi kender dig, lader du ikke nogen i stikken. Dine løfter om at være til disposition for både bestyrelser og forening i sin helhed gør, at vi tror på, at vi sammen har mange gode oplevelser at se frem til. Det er det sidste stikord. Det er gaven. Man giver ikke en dame en kurv, slet ikke dig. Det vil være fuldstændig upassende. Derimod skal du have serveret et fad fyldt med lækkerier og taknemmelige hilsner fra alle os. Og så får vi Mettes mor på banen.
12. til den 18. juli tager Mette til verdens største internationale gymnastikstævne i Helsinki. På fladet finder du også et bidrag til denne tur. Vi ønsker dig en rigtig god tur. Kære Mette, tak fordi du er den du er. Mange tak. Og så får jeg det sidste ord. Jeg vil bare gerne lige sige tak for i år og på gensyn til næste år. Men inden vi lukker ud, så har Malene nogle kuverter her, og for at jeg lige kan få nogle ansigter på, for jeg aner ikke, hvem de forskellige er, så vi valgte lige at råbe jer op, og så kan I komme op og hente jeres kort. Det er en lille gave fra Gymnastikforeningen som tak for hjælpen i år. Og til de nysgerrige, som måske aldrig ser, hvad der er i den kuvert, så er det en tur ind til Odense, hvor vi skal ind og se verdensholdet. Så vi håber, I alle sammen kommer ud. Og det er godt sætte fuldstændig 17. maj allerede. Så hvis vi har Kirstine, vil du komme herop? Jeg tror, Kirstine er kommet til skade. Ja, det kan hun godt. Kom. Så kunne jeg se, så stod der Niels. Det er dig, Niels. Ja. Niels. Niels har taget billeder. Ud i gangen, derude. Så har vi Bent. Bent. Han er her ikke i dag. Nej, der er Arne. Der kommer det. Og Anne. Anne. Jo, det er du her, Anne. Hun kommer nok løbende. Så har vi Jesper. Vi har Britt. Og Pernille Brandt. Og Annette. Vi har Marianne. Kasper. Vi har Martin. Vi har Chris. Og Michael. Jesper. Nummer 2 Ja, Jesper. men det er spændende, Jesper. Han er her Vi igen. har Mathilde. Og Rikke. Vi har Iben. Gunvar. Og Åse. Bente. Og Stine. Elena. Thomas. Og Tina. Tina. J. Undskyld, Bettina J. Og Ida. Jeg har Søs. Vi nærmer os selv. Sara. Karoline. Markus. Helle. Er det Gaston og Helle?
vi en Malle? Nej, vi mangler Søren. Søren? Ja, Søren. Vi mangler Søren, hvor er jeg hen? Få den bagefter, Søren. Yes. Tak for nu. Mette, vil du lyst til at have det sidste ord, ikke? Jamen, vi skal, altså, jeg vil sige tusind tak. Det er meget med Lord over. Jeg vidste godt, hun havde et eller andet støbeskæg, men hvad, det vidste jeg ikke blev sendt ud her til formiddag. Jeg skulle gå ud på døren. Men jeg er meget glad for min kasse her. Fad, chokolade, der skal jeg nok nyde. Vi skal jo have fanerne ud på en ordentlig måde. Så Britt, vil du gå op og... Ja. Faneløft. Og så vil vi gerne have, at fanerne de går ud først, og så må I gå ud bagefter. Fanerne, de kan lige, hvis vi kan få plads til det derovre, lave en lille faneport, så I kan gå under der. Nej, det er ikke den. Hvad er det? Det er den, du har. Nå, inden vi lige finder det der, så kan jeg måske lige bede publikum om, at når nu er vi færdige her, hvis I vil være rigtig søde og hjælpe med at stable stolene 12 og 12 i en bunke, så vil vi blive rigtig glade, fordi vi skal have alle bordene og stolene tilbage nu her. Så jo flere der hjælper os, så hurtigt kan vi komme hjem og få benene op. Lige smidt mine ting her. Ja, så er vi ved at være klar. Teknik.